Sygeplejerskefaget er der helt klart plads til at forfølge det, man synes, man selv er god til. Om det er det naturvidenskabelige, eller man er mere til psykologien eller det kommunikative. Alle finder deres hylde. Jeg hedder Katrine, og jeg er sundhedsplejerske. Jeg har læst til sygeplejerske, og efter at arbejde som sygeplejerske i mange år, har jeg læst videre til sundhedsplejerske, som er en specialuddannelse. Som sygeplejerske kan man specialisere sig inden for psykiatri og medicinsygepleje og kirurgisk sygepleje, men man kan også uddanne sig til anæstesisygeplejerske eller operationssygeplejerske, og man kan blive sundhedsplejerske. Det er fedt at videreuddanne sig, efter man har været sygeplejerske i nogle år, fordi så har man en masse praktisk erfaring, man kan hænge sin teori op på, og så bliver det mere interessant at læse teorien. Jeg synes, det er vigtigt, at man hele tiden har mulighed for at uddanne sig i forskellige retninger og prøve nogle nye ting. Jeg kan sagtens forestille mig at tage mere videreuddannelse. Jeg tænker, at jeg skal lære hele livet.